er nummer 2 i dag. Væk. Jeg skal komme stop her. Vi er ikke på toilet mere. Det var vi. En gang. Hey. Hvor vi sad og spillede på toilettet. Det er ret pudsigt, vi blev nødt til at flytte fjernsynet ind på toilettet. Ja. Fordi vi var allerede Eller på vi den blev nødt til at flytte toilettet ind på værelset. Ja. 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 Kan man godt sige. På en måde. Ikke. På en måde. Det der. Ja! Det var ikke mig. Det var ikke mig, der skreg. Det var William. Se. Jeg ser, at han er en rigtig råbeprins. Han laver dog en dør, så du har nok fra... Nu er jeg med liv. Hvad? Ui, se. Jeg tror, jeg mister liv. Det gør jeg ikke. Hallo, kom nu. Du skal til bygge en dør. Ja, det Hvor meget træ det har går du? dog af, Hvor man. meget træ har du? Rigtig meget for det. Har du 10 tilbage? Min 8. Nu skal du lave en dør. Nå, det var ærgerligt. Nu kan du ikke noget den der. Jo, jeg kan. Jeg har masser. 3 tilbage. Hvis du da ikke synes, det her det er meget. Ja, det er meget. Det gør jeg. Det synes jeg også. Se, jeg har faktisk 30 stykker træ. Nu må du slappe af, bonderøv. Ja. Så går jeg bare i gang med at lave armbånd. Ja, det gør du bare. Hvordan gør man? Det ved du godt, jeg har selv lært dig det. Hvordan gør man? Hvordan får man børn? Gå så, du skal se den der video. Okay. Okay, til dem, der har lavet den, lad være med at lave sådan nogle videoer. Der er andre børn, der kan gå ind og se på det. Ja, I har altså glemt at lave videoen privat. Ja. Så henter YouTube Capture, hvis I ikke har det. Så kan man lave privat omkring koden for at finde ud af det. Og nu skal I kun skrive koden til voksne, der ikke ved, hvordan man gør. Ja. Og ikke til børn. Nu skal jeg ind og bygge en dør, som William. Han er en meget stor dør. Det synes vi alle sammen jo. Ej. Og der er så nogen, der har set døren. Ja, rigtig flot armbånd, det her med hvid og blå. Ja, siger du det? Okay, jeg skal lave en Det dør. er faktisk til dig. Dør. Hvor er der en dør? Det skal du nok gøre lidt mere professionelt, det der. En dør, ikke en dør. Dør! Ups. Nej, hvis du smager den er nødt til, ellers får du den ikke. Svar den er nødt til, ellers får du den ikke. Jeg advarer dig. Ikke. Det var ikke lov. Hey, det smager mægtigt. Det er sjovt. Hey, jeg fik den. Det var sjovt, jeg fik den. Okay, så skal jeg bare have en seng. Seng. Jeg har en seng. Og jeg er ikke bange for at bruge den. Så der. Ej, se. Sov godt. Sov godt, fede. Sov godt, Kevin. Okay. Ja, jeg begynder nok at udvide det her hus lidt nu. I næste video. For det var desværre alt for i dag. Hvad?